Hej og velkommen til fisketuren. I dag der skal vi ud og fange aborre, og det skal vi ude i søen lige bag mig. Det bliver for flydering. Jeg er ikke specialist i aborrefiskeri, men jeg håber, krydser virkelig fingre for, at det kan give et eller andet. Måske nogle gedder, vi får se. Men i hvert fald, så har jeg tænkt mig at hoppe tøjet, og så komme i gang. Følg med. Hej. Det bliver så spændende at se, om der er aborre i den her sø. Og selvfølgelig er der aborre, men om der er nogen med noget størrelse på. Så, som sagt, så har jeg jo aldrig fisket efter aborre i den her sø her. Jeg har engang fået en stor en som en bifangst, da jeg fiskede med levende avn på en 45 cm. Så der går i hvert fald en enkelt. Men om det er noget, der stadig er aktuelt, det bliver spændende at finde ud af. Så, og ellers så ved jeg, at der er en masse små gedder i søen også. Så det skal nok blive sjovt på den her lille stang. Yes, der er bid. Ups. Og spørgsmålet bare, hvad vi har fået op. Det er en bitte gedde, eller hvad? Eller er det i hvert fald. Yes, en bitte gedde. Lige se her. Jeg tror næsten, vi lige tager tangen og bare tager den her ud i vandet. Men der var ikke mange kast, der skulle til, efter vi skiftede op til den her lille bandit her. Ja, den har fuldstændig inhaleret den. En lille bitte pindgede, som skal passe på, at den ikke bliver til foder, i hvert fald for de større geder. Vi tager det her med ud her engang, så det ikke forstyrrer gællerne på den. Nå. Nå, det var fedt. På sådan en en lille gedde igen. Og den er bare overhovedet. Den er god. Jeg må ikke måtte gå med den der lille stang her, når der er først, der kommer alt det brød her. Den anden, må jeg sige. Men de får lidt størrelse.
specielle greb her. Det er sgu lidt svært, synes jeg, nogle gange at få fat i de små. Det er som den her. Svømme der, taksen her. Bup, bup. Nummer to. Godt nok under aborfiskeriet. Men altså, jeg brokker mig ikke. Det er sgu sjovt på det her småtterigear her. Og så, så tage nogle gedder. Så vi fortsætter. Vi har jo downtowser lidt, så må ikke der også kan komme en arbor på et eller andet tidspunkt. Det håber vi. I hvert fald. Så, og ud over det, hvis du godt kan lide det her indhold, og synes det er hyggeligt, lærerigt, something, at sidde og se på, så synes jeg altså, at du lige skal give videoen en thumbs up, og så lige trykke på den der subscribe-button. Det gør mig så glad, og det viser mig, at jeg skal fortsætte med det her. Så det vil være lækkert, og så lad os se, om vi godt lige kan få den tredje gedde. Ses!